Mig Buddha. Ja. Ej, jeg er med Gud. Og jeg er Karl. Og jeg er begge Gud og Jesus. Okay. Min far vil gerne dø. Hvem der? Min folk vil gerne have grenfrugt. Hvad vil din folk? Min folk vil gerne vinde i lotto. Og hvem fanden er du? Jamen, jeg er da Karl. Hvem fanden er du med Karlen? Det er mig. Jeg har lige et spørgsmål. Ja. Kan man overhovedet spille lotto? Det giver det. Altså, det er ham, der skabte verden. Okay. Selvfølgelig kan man da spille lotto. Nå. Ja. Kan du ikke gå hen for fristning? Ja. Okay. Alle bunder. Den er lidt god. Ja. Okay. Men hvad fik dig til at komme? Det jeg kan høre, der var ikke noget fast i hjemmene mere. Jeg er begge Gud af Hej! Okay. Altså. Hvad fanden? Karl hedder den verden. Ja. Hvad er også meningen i Karl, altså? Karl. Han er altid fuld. Ja. Jeg får ikke navn. Fuld, det skaber en hvid verden. Bedste alkohol ever, man. Ja, bedste alkohol. Jeg henter lige Jesus. Ja, man. Karl og alkohol. Bedste alkohol nogensinde. Jeg lader begge Gud sige farvel for i aften.